Hej og velkommen til JustPrint, hvor vi skal se på, hvordan man opretter et dokument i InDesign. Vi starter med at kigge over i højre side, hvor vi vælger Create New Document. Vi klikker her, og der kan vi se til at starte med, at oppe i toppen der er valgt et preset for os, der hedder Default. Under Intent, der skal vi vælge, om vores dokument skal bruges til print eller til web. Vi vil gerne lave et dokument til print, og derfor vælger vi her. Vi vil gerne lave en folder, en såkaldt 4-side A5, det vil sige et A4-ark, der er foldet en gang på midten. Til det skal vi bruge 2 sider, og det skal ikke være facing pages. Det er typisk noget, man bruger, når man laver bøger eller magasiner, altså en flerside produktion. Vi bruger ikke master text frames, derfor så sætter vi ikke noget flueben her, og det betyder også, at columns ikke skal bruges til noget i det her tilfælde. Start page number, det står til 1, det er sådan set ligegyldigt, det skal vi kun bruge i det tilfælde, at vi har paginering, altså sidetal på vores tryksag. Som sagt så er det en 4-side A5, som består af 4 ark, derfor vælger vi A4 herover. Der er selvfølgelig også nogle andre foruddefinerede formater, men A4 det dækker altså her. Hvis ikke formatet var på listen her, så kan man selv indtaste bredde og højde her. Vores dokument, det skal ligge ned, skal være et såkaldt landscape, og derfor har vi altså klikket herover. Margnerne, dem sætter vi til 3 mm. Det gør vi, fordi at vi har en sikkerhedsmargin på vores tryksag, der gør, at vi kan sikre os imod, at der bliver beskåret uhensigtsmæssigt i tekst eller andre elementer, fordi vi har nogle af de her marginer at guide os efter. Vores bleed, den skal vi have på 3 mm, og når jeg trykker her, så vi kan se, fordi at linket herover er markeret i modsætning til hernede, hvor det er brudt, så betyder det altså, at når jeg indtaster et tal i en af mine bokse heroppe, så vil det blive et tilsvarende tal i de øvrige bokse, og det samme er faktisk også tilfældet heroppe. Det kan være, at jeres skærm ikke ser sådan her ud. Det er formodentlig på grund af, at den her, der hedder Fewer Options her, den er klikket ind, og så vil der stå More Options, og derfor vil man ikke kunne se bleeden. Så hvis den mangler, så er det altså bare at trykke More Options, og så kommer den til hernede. Men altså, vores dokument det er sat korrekt op nu. Jeg trykker OK, og så kan vi se, at vi har her et dokument, der består af 2 sider. Vi har den første side her, og så har vi altså side 2 hernede, eller indersiderne. Hvis vi kigger her, så kan vi se, at i toppen og ned i hjørnet her, der har vi en rød streg. Det er den, der markerer vores bleed, og det vil sige, det er altså herud til, at billedmaterialet det skal ligge, for at vi skal undgå hvide kanter på vores tryksag. Det bliver altså skåret væk, det der ligger herude, men er også vigtigt, at det bliver fyldt ud, hvis man har en farvet baggrund. Herinde, der har vi den sorte streg, den definerer vores artboard, altså det, som der gerne skulle ende med at være vores tryksag. Og så har vi her den lille streg, og den definerer vores sikkerhedsmargin, det vil sige, at hvis vi har et tekstfelt, nu kan jeg lige tegne et, så skal det altså kun ligge ud til kanterne her, og ikke længere ud, hvis man vil være helt sikker på, at der ikke bliver skåret i ens tekst. Det gælder selvfølgelig også, hvis man har vigtige billedmateriale, som der ikke må blive klippet i, så skal man altså også lægge det inden for sikkerhedsmargin. Så har vi siderne sammen. Der har vi herover det, der vil ende med at blive til side 1, og det herover, det vil altså ende med at blive bagsiden. Og så har vi side 2 her, og side 3 herover. Det er den korrekte måde at sætte en folder op på. Det er kun, hvis vi arbejder i en flersidet tryksag, at vi skal oprette siderne enkeltvis. Ellers så skal udskydningen, altså fordelingen af sider, foretages på denne her måde. Det er altså sådan, man opretter et dokument i InDesign med bleed og med en sikkerhedsmargin. Jeg håber, det har været en hjælp, og vi kommer ind på eksporten af pdf'en i en senere video. Tak for nu, og på gensyn.